Så er Sofie i gang. 5, 4, 3, 2, 1. God tur. Samtidig har vi Regitze Seifling fejlfri til og med spring nummer 7. Han tager sådan en lille film. Vi fik Regitze Seifling fejlfri i mål. Samtidig har vi Louise Gård Petersen på Guido. Louise Lund Rideklub med Haderslev. Fejlfri over spring nummer 1, 2 og 3. Jeg tror, han ville have sagt Louise Lund. Han sagde Lisa. Louise. Jamen, det er fordi, der står som Lisa Petersen. Og han sagde Sofie. Men Louise Lund. Var det ikke det, han sagde? Så var det fordi, det lød som Louise Lund. Ja. Ja, det tror jeg. Kan vi springe den der, hva'? Ja. Det er sekseren. Vi har Louise Seifling fejlfri over spring nummer 5, 6 og 7. Ja, du havde ret, Kirsten. Ja, ikke? Jo.